Velkommen til en ny episode af Brug din tablet, hvor vi vil kigge på det, som kunne kaldes for gamle papirbilleder. Jeg har en hel del gamle papirbilleder fra før over 2000, som jeg godt kunne tænke mig at få digitaliseret. Jamen, hvad gør man så? Ja, det viser sig faktisk, at Google har lavet en fotoscanner. Og jeg leder lige efter den her button. Her har vi fotoscanneren. Og vi åbner den. Og jeg har lagt et billede, som er fra 1992, og så prøver jeg at få det hele billedet ind, så nogenlunde som det skal være, og så siger jeg scan, og det gør man ved at trykke på den blå ring. Sådan, scan, siger jeg, og så går der lige et stykke tid, og så bevæger jeg kameraet, sådan så jeg kommer alle de der fire hjørner igennem, og lader den køre rundt, til den siger OK, og så peger den på den næste. Og så tager den denne her. Det den sådan set gør, det er, at den tager fire billeder ude i hjørnerne, og så bagefter stykker den dem sammen, og den forsøger også at fjerne genskær og lignende. Jeg kører lige den sidste, sådan her, og så siger jeg OK, eller det sagde den selv, og nu har jeg så et billede. Jeg kan prøve at se, hvordan billedet ser ud. Og billedet ser ud som sådan her, og det ser ganske fint ud. Nu var det en billedmappe, jeg tog, og den har så troet, at de billeder, der kommer bagefter, også skulle med. Det må jeg lige fjerne, men det er så smart, så når jeg har gjort det her, så ligger billederne også over i mit fotogalleri. Så lad os prøve at gå over i fotogalleriet. Og der er det jo let at lige at trimme billedet, så det er helt perfekt. Normalt har billedet en hvid kant rundt omkring, og det hjælper. Jeg trykker på galleriet, og vi kan se det sidste billede, der er kommet ind i galleriet, og det har datoen af i dag, hvilket jo er et problem, men det kommer vi tilbage til. Jeg laver så lige en kropning og trækker det lige ind, sådan så at det, som der ikke skulle være med, det er nu fjernet. Og der står stadigvæk, at billedet har datoen den 5. april 2021, og det er jo forkert, så det skal jeg have gjort om. For at lave sådan nogle ting om på et billede, så skal man have fat i noget, der hedder metadata. Og jeg har ikke lige et program, der kan det, men det kan jeg jo finde. Faktisk er der mange af dem, og jeg vælger et, så jeg går op i App Store. Og så skriver jeg de her magiske ord, jeg trykker på søgeglasset, og så skriver jeg, som I kan se, EXIF, og så mellemrum metadata. Jeg har allerede fundet den, og her kan man se, der er en, og måske skulle jeg have valgt denne her, det gjorde jeg nu ikke. Jeg har valgt denne her, og der er et hav af dem, så i virkeligheden må man gå dem alle sammen efter, men denne her kan lave det, som den skal, men den kommer op med nogle irriterende reklamer. Nu tager jeg den så ned, så den er på min iPhone. Jeg har lavet alt det her også på min iPad, så det kan man altså også godt gøre. Og så siger jeg, at denne her må få lov til at kigge i alle mine billeder. Og jeg trykker på plusset, og så kommer vi ind og kigger på alle de billeder, vi har. Nu er det så i en anden rækkefølge. Og her kan man se, hvor stort billedet er, og man kan se, at der er ikke nogen lokation, der er ikke noget sted. Jeg ved, billedet er taget på Femø, så jeg zoomer lidt ind på Femø, skover mod Lolland og så ovenover her, og så gør jeg det lidt større endnu, så jeg kan se, at det virkelig er den rigtige ø, jeg er fat i, og det er det. Jeg trykker så og siger, at nu skal det her være lokationen eller stedet. Den spørger så, om den skal slette den ene fil, og jeg siger nej. Det er nok forkert, fordi det, der så sker, det er, at den laver en ny fil med denne her dato på, og så laver den, lader den gamle fil blive. Og den spørger også, om jeg vil give det nogle point, men det har jeg ikke tænkt mig at gøre nu. Så scroller jeg ned, og jeg kan se alle de data, som man kan kigge på. Her kan jeg se datoen, det er den 5. april, og det er forkert. For at ændre på det, så må man trykke på Edit. Og lige så snart jeg har gjort det, så har jeg mulighed for at sætte en dato ind. Jeg går lige tilbage til datoen. Man kan også sætte en titel ind og en forfatter.
Og jeg mener, det var i slutningen af august i 1992. Eller slutningen af juli. Så jeg sætter den til den 28. juli, og så går jeg tilbage til 1992. Sådan, og så trykker jeg på done. Så er det gjort. Og nu siger jeg så ja, at den må godt slette det andet billede, og det betyder så, at og igen vil den bede om en reklame, og det betyder så, at nu ligger der et billede med den rigtige dato. Så lad os prøve at se, om det er rigtigt. Og det var næsten rigtigt. Der lå to billeder. Der lå en med den nuværende dato og en med den rigtige. Jeg går så ind i søgning og søger på 1992. Og ganske rigtigt, så kommer den op. Og her kan I se øverst oppe, står der Femø og den 28. juli 1992. Så jeg har scannet et gammelt billede ind, og jeg har givet den de rigtige data på.